Velkommen til Gift ved første blik. Programmet, hvor vi har matchet 2 unge deltagere, som skal giftes med en, de ikke kender. Det her er et kærlighedseksperiment, hvor vi ved hjælp af personlige data og samtaler med de her deltagere har fundet det helt rigtige match gennem flere tusind deltagere. Så cute. Simpelthen så smukt. At jeg tænker at gå hele vejen, og han rammer fuldstændig det samme. De 2 unge mennesker har sagt ja til at blive gift med en, de ikke har mødt før, og de er nu klar til deres livs kærlighedseventyr. De 2 modige singler, som i dag skal giftes, er begge nogle personer, som leder efter den store kærlighed, som de kan leve og dele deres hverdag med. Gommen, som i dag skal giftes, er en person, som er meget eventyrlysten og meget modig i forhold til at kaste sig ud i nye eventyr, som han ikke selv har prøvet før. Og vi er begge 2 mennesker, der har lyst til at prøve ting af. Og det kan jeg mærke, det kommer til at være drivkraften i det her forhold. Men det er jo nok bare lige sådan lidt, fordi vi måske begge 2 er nervøse. Han virker sød, jeg synes kemien er der, ja. Han snakker bare lidt meget. Han er samtidig en person, der leder efter at finde en, han kan komme hjem til efter en travl hverdag, hvilket passer rigtig godt med den brud, som han skal giftes med i dag, som er en empatisk partner, der netop også leder efter en at kunne tage ud og se verden med, men som netop holder af det her med at kunne komme hjem og slappe af med den rigtige partner. Kære brud, tænk at det skulle blive os 2. Hele mit liv har jeg troet, at det bare skulle være mig, men her er vi sammen. Jeg håber, at vores kærlighed vil blomstre, og vi vil acceptere hinandens forskelligheder. Jeg er hæb for at gå hele vejen. Håber, du har det på samme måde. Hilsen, din elsker. PS, ja til det fysiske. Det rammer jo bare spot on. Kan jeg komme, Levan? Jeg har glædet mig, siden jeg fik at vide, at vi skulle giftes. Jeg håber, du går fuldt ind i ægteskabet, for det vil jeg. Jeg ser frem til vores fremtid sammen med vores kommende 3 børn, hund og villa i Allerød. Stort kysk og klask fra din brud. Smukt, at jeg også skriver i mit eget brev, At jeg tænker at gå hele vejen, og han rammer fuldstændig det samme. der må være noget. Han er bare... Det er smukt. Det er jo helt vildt ting at være med i sådan et kæmpe program her. Kæmpe oplevelse. Jeg glæder mig helt vildt. Glæder du til at blive gift? Ja. Som traditionen siger, så skal brudeparret vælge en salme, som vi alle sammen skal synge. Den må gerne være kort. Pop din booty bitch med kasse. Pop din booty bitch med kasse. Så skal jeg ikke synge noget om med hinanden i både medgang og modgang i hele den type. Yes. Jeg udnævner jer hermed til mand og kone. Tillykke. Så må I gøre det sammen. Altså, der er ikke nogen producer, der har valgt dem 2, de 2 til at være sammen. Det er Gud. Det er Gud. Det er ham. Det er ham. Ikke hende. Det er ham, der har valgt dem. Jeg kunne mærke det. At der var noget helt særligt der imellem de 2. Igen, fordi det er Gud,
der har været inde over. Og Gud, han ved selvfølgelig, at Jeppe og Amalie, de skal mødes. At jeg nu har en gift datter. Jeg var jo faktisk den eneste, der ikke havde det. Han er også en god dreng, men det bliver dejligt at se det i pigeklubben. Jeg var jo meget skeptisk, efter at have hørt, at min datter skulle giftes ved første blik. Ja, det var du. Det gav jo ikke nogen mening for mig. Jeg har jo går meget op i kærlighed, at man skal kende hinanden, og det skal være rigtigt. Ja. Min russiske dejlige kone her. Lidt i tvivl om Jeppe. Jeg ved ikke, hvem der har matchet dem, men det er tydeligt at se, hvem der har overscoret i hvert fald. Ja, altså, det er jo dejligt, fordi Jeppe han endelig kom ud af kælderen, så hvad var det, du spurgte om? Hvad jeg synes om bruden? Ja. Ja, hun er lækker. Skide lækker, faktisk. Men hendes veninde der, hende den lyshårede, lidt lave, hun er sgu også, altså... Jeppes best man. Hvad synes du om ham? Er han lidt sød, eller hvad? Men samtidig er præsten lidt sød. Jeg kan ikke forstå det. Det er sådan en stor dag, og det er jo vores lille dreng. Nu er han ikke så lille mere, skatte. Skal man kigge i kameraet, eller skal man bare kigge... Jeg sætter lige nogle ord på for os, ikke også? Altså, når man har båret en lille dreng inde i sig i 9 måneder. Og så... Var der fri bar derinde? Bruden, skat. Brud? Hvem er det? Amalie. Hende i brudekjolen. Jeg synes, hun ser rigtig smuk ud, men hun er meget lille. Har hun asiatiske forældre, fordi det gider fandme ikke have? Nej, skat. Hendes forældre er hende med pels. Hans far? Ja. Tænk en familie, hva'? Godt, han er stille og rolig og hyggelig. Altså, hvornår tror du, de bliver skilt? Skøn svigersøn. Ikke så skøn svigerfar. Hvad? Fuld idiot. Så vil eksperterne her bag Gift ved første blik lige give et par ord til, hvorfor vi har matchet netop jer to i dag. Og det er jo fordi, at Jeppe, du som en udadvendt social fyr med gang i den, leder efter en ægtefælle, som du kan komme hjem til, men som lever op til de samme krav, som du har til din egen hverdag. Og det føler vi, at vi fandt i Amalie, som en ung, social og aktiv ung kvinde. Og derfor har vi matchet netop jer. Jeppe er en udadvendt og meget ekstravagant person. Derfor har han også nogle gange brug for at blive trukket lidt ned og være lidt mere jordnær. Og det er derfor, at Amalie passer perfekt til ham. Fordi hun er et empatisk og et loving person. Så lige præcis derfor er de her to et perfekt match. Held og lykke fremover. Inden vi klapper brudeparret ud og starter festen, så vil vi gerne høre fra brudens far, som vil holde en lille tale. Ja, jeg har jo lovet, at jeg vil holde en lille tale for min dejlige datter, som af en eller anden grund, som jeg ikke helt forstår, har valgt sig til det her program. Jeg synes, du ser lidt fjollet ud, og du er ikke god nok til min datter. Ja, men jeg håber, at du kan tilfredsstille hende in every possible way. Og så håber jeg, at du har nogle gode aktiviteter, som vi kan dele også. For jeg vil gerne lære dig at kende. Men først og fremmest skal du lære min datter at kende. Og du skal behandle hende ordentligt. For hvis ikke, så er det død ødelæggelse. Oh yes. Men tak fordi I alle er kommet. Selv din stive far. Og så synes jeg alle sammen, vi skal give dem en hånd. Det smukke nye brudepar. Hvor har du så god en dag. Han bare virker så sød. Han virker som en god dreng. Jeg vil sige meget, kan man sige, men han er sgu ikke ret kønt da. Så han er der en Han er der. Skat. Han er høj. Hvad var det, han hed? Han er selvfølgelig ikke lige så flot som far, men han er en flot mand. Jeg er sgu ikke ret sikker på de 3 børn, der I skal have. Hvordan går det, skat? Det går så godt. Det kører bare. Vi danser, og hun er så sød, og hun er så dejlig. Jeg var lidt bekymret, ikke også? Fordi hun er jo ret lille. Og han er høj, skat. Han er høj, det er så godt. Han er høj. Hvad så får jeg sådan en lille bitte inden, hvis jeg skifter med? Du ved, hvad man siger med høj? Det er jo godt, at han er høj, men har han en stor pik? Vi ved det ikke. Ej, men har du prøvet at kigge på sådan her? Jeg tror også, den er okay. Du er jo så stor.
Det gjorde jo så ondt at presse dig ud. Jeg ved ikke, om hun ville kunne klare at presse en ud på din størrelse. Altså, jeg er jo stadig... Ole, han er ikke... Jeg ligger på fødderne. Hvor fanden er han? Hvad er det for noget? Altså, det er da nogle Altså, han brugte bøjle. Hvor gammel er han? 12. Bror, du hørte det. Jeg kan ikke forstå det. Hans datter kan det hele. Ja, okay. Hun er en sporty kvinde. Ja, modsat dig for helvede. Jeg synes, det er dejligt, at du er gift, skat. Så kan jeg sige det til pigerne i klubben. Ja, det er også rigtigt. Prioriteringer, ikke? Pigerne i klubben har brug for det snart. Hun er så sød. Hendes forældre er skide søde. Hun er skide søde veninder. Ivanka, hun er så dejlig. Ivanka? Er hun russisk? Ja, hun er. Jeg har altid drømt om at bolle russisk. Far! Søren og Ivanka er skide søde. Jeg er den eneste uden en datter, der kan være så stolt. Skat, jeg er så stolt. Han er så stolt, ham der. Hvem er han? Passer vi på her? Har du set hendes numse? Jeg har set hendes numse. Men er fandme gennem bag de asiatiske fucking gener, du har valgt at hoppe ind med. Jeg har ikke nogen asiatiske gener, far. Det har hende der. Det har hun da ikke. Det er hendes Vanka, ikke? Jylland! Det kan vi godt lide i vores familie. Så Ja. Gode, faste værdier, ikke? Hun er fantastisk. Altså, hun er jo helt igennem fantastisk. Hun er den skønneste pige. Det har været overvældende. Der er sket meget. Altså, jeg synes, kemien er der. Han virker virkelig sød. Så god til at danse. Skide veltalende. Så smuk. Så dejlig familie og venner. Altså, ud over hende der, Tine der. Puh. Det er lidt svært at få et ord indført nogle gange. Ja, Vi har mange fælles værdier, og det... men det er jo nok bare lige sådan lidt, fordi vi måske begge to er nervøse. Vi kommer godt ud af det med hinanden. Og vi er begge to mennesker, der har lyst til at prøve ting af. Han virker sød. Jeg synes, kemien er der. Ja, han snakker bare lidt meget. Og det kan jeg mærke, det kommer til at være drivkraften i det her forhold. Tror du på jer to? Ja, det gør jeg. Det havde ikke været godt, hvis jeg sagde nej. Det var alt for dette episode af Gift ved første blik, hvor at vores matchede par blev gift ved første blik. Og vi glæder os allerede til næste afsnit, hvor vi skal følge det nye brudepar på deres bryllupsrejse. Så glæder dig til næste afsnit. Vi ses! Every day I'm shuffling.